Når maler heroppe i billedet. Er det pandekager? Bredt mønster, så på den anden side, så bliver det der pletmønster, fordi så har de fået de der huller der, er det ikke det? Det er noget med det, hvordan snart det ligger, eller fedt det ligger. Ja, det er det vel også, hvordan det ser ud. Ja. Skal vi gå ind? Du skal da have en pandekage, mand. Jeg har betalt. På MobilePay. Det er nemt. Men så, nu går jeg for at finde en stol. Der er jo næsten nok for fredagsligt. 2, 3, 4. Så derfra. Ja, og det er Josef. Ja. Ej! Det var 4. Kun 4. Skal du holde den helt ned til, eller hvad? Ja, det er fint. Den skal varme. Nu er det en lidt tyk en, så det kan godt være, at den skal have lidt længe, tror jeg. Hej. Hey. Ja, det skal der meget med ved. Det er lidt varme, ja. Jeg vil bare se her. Så koster det lige en 5'er for pandekage. Det tror jeg, Anders, har du ikke betalt? Jo. Okay, det er bare i orden. Yes. Der skal lige være. Klat marmelade på kendingen, var. Vil du have en serviet? Så kan ikke nå derude. Jeg kan ikke nå derude. Nu tog flyverdreng.